Hej og velkommen til modul 3, dag 17, indfør flere sunde vaner. Og i den her video, der skal vi prøve at gennemgå, hvordan du skaber og hvordan du vedligeholder nye sunde vaner. Tag udgangspunkt i skemaet, du lavede dagen inden her, altså dag 16, bliv skarp på dine vaner. Og så starter vi med at tage udgangspunkt i dine sunde vaner. Så udvælger du fra det her skema, du har lavet, 1-3 af dine sunde eksisterende vaner, som du ønsker enten at gøre endnu bedre, eller du bare ønsker at fastholde i dit liv. Og du starter med at udfylde det her skema her med en vane ad gangen, og skriv gerne de her forskellige ting ned. Skriv ned, hvad det er for en vane, skriv ned, hvornår du udfører vanen, skriv ned, hvorfor du udfører vanen, hvad motivationen er for at udføre vanen, hvad det sunde outcome er ved vanen, hvad triggeren er ved vanen, hvad der gør, at du fastholder vanen, og også hvad din belønning er. Så gør det her ved din vane 1, ved din vane 2 og ved din vane 3. Og nu kan jeg lige komme med et eksempel på, hvordan det kunne se ud. Og det kunne eksempelvis være, at vanen det er 30 minutters yoga. Hvornår udføres vanen? Det gør den måske om morgenen kl. 6. Hvorfor udføres vanen? Det er for at vedligeholde god bevægelighed i kroppen. Hvad er din motivation for at udføre vanen? Det er velvære og en god følelse i kroppen. Hvad er det sunde outcome af vanen? Det er fysisk sundhed i form af bevægelighed og aktivitet. Hvad er triggeren til vanen? Det er måske vækkeuret, der ringer. Hvad gør, at jeg fastholder vanen? Skal udføres som det første om morgenen. Hvad er min belønning af vanen? En god følelse i kroppen. Og det kunne altså se sådan her ud, når du skal udfylde din vane 1, 2 og 3, og hvordan den rent faktisk ser ud. Så det kunne være sådan noget som det her. Et andet eksempel, jeg har taget med. Hvad er vanen? Spis grøntsager til aftensmad. Hvornår udføres vanen til aftensmad? Hvorfor udføres vanen? Og det er for at forbedre sundhed. Hvad er motivationen for at udføre vanen? Det er at leve sygdomsfrit. Hvad er det sunde outcome af vanen? En sund fysisk krop og mave. Hvad er triggeren til vanen? Det er måske, når du køber ind. Hvad gør, at jeg fastholder vanen? Tanken om at bibeholde et godt helbred. Hvad er min belønning af vanen? Ha' det godt, efter jeg har spist. Det kunne også godt se sådan her ud. Jeg har taget et tredje eksempel med os. Hvad er vanen? At holde mentale pauser i løbet af arbejdsdagen. Hvornår udføres vanen? Cirka hver time. Hvorfor udføres vanen? For at bibeholde mental overskud. Hvad er motivationen for at udføre vanen? Ikke at være helt bombe i hovedet efter arbejde. Hvad er det sunde outcome af vanen? Mere mentalt overskud efter arbejde. Hvad er triggerne af vanen? Jamen det er, når der er gået den her time, så det er typisk tid. Hvad gør, at jeg fastholder vanen? Viden om, at hvis jeg ikke holder pause, er mit overskud mindre. Hvad er min belønning af vanen? At have det mentalt godt. Så det her, det var det tredje eksempel på, hvordan det kunne se ud, når du skal udfylde det her skema her, så du ligesom får lidt mere indsigt i, hvordan din vane den rent faktisk hænger sammen, hvorfor du laver den, og også hvad outcomet er. Og der er nogle ting, som du skal tænke på, fordi når du skal indføre flere sunde vaner, eller når du bare skal fastholde dine eksisterende sunde vaner, så er der altså 4 ting, som du skal have med i dine tanker. Og den ene ting, det er, at din vane, den skal altså være nem at udføre. Det skal altså være så nemt at udføre din vane, som overhovedet muligt. Okay? Så du skal altså fjerne alt, hvad der hedder udfordringer, alt, hvad der hedder forhindringer i at udføre den her vane her. Og det er altså her, hvor forberedelse bare er super, super vigtigt i den her situation. Fordi hvis du har en vane, du skal have startet op, altså du skal have udført en ny, sund vane, og der er en hel masse bump på vejen, så er risikoen for, at du taber vanen igen, at du ikke får den udført, meget, meget stor. Derfor så er det altså super vigtigt, at den er nem at udføre for dig. Så det var den første ting. Den anden ting, det er, at din vane, den skal altså være synlig. Du skal altså kunne se, og ikke mindst blive mindet om den her vane. Og det skal gerne være så ofte, og gerne, man kan sige, så længe det ligesom giver mening for dig. Du skal altså lade være med at gemme din vane væk, fordi nogle gange så ser jeg lidt,
at folk de har det sådan, at hvis de skal starte en vane op med at begynde i træningscenter, eller begynde at løbe en tur, eller et eller andet, men så ligger de deres træningstøj væk, så der ikke er nogen, der kan se, at de ligesom prøver ligesom at blive sundere, eller prøver at gøre det her. Men det er altså en super dum idé, fordi at, så sker der bare det, at du ikke hele tiden bliver mindet om din vane, og så er risikoen altså også for, at du ikke får udført den, også ret stor. Så sæt din løbesko midt i gangen, eller dine grøntsager forrest i køleskabet, så du altså hele tiden bliver mindet om, at det er det her, du skal gøre. Den tredje ting, det er altså, at din vane, den skal være tiltrækkende. Du skal altså have lyst til at udføre den her vane. Fordi hvis din vane bare føles som en sur pligt, så er der altså også en kæmpe risiko for, at du ikke får udført den her vane her. Så skab gerne et miljø eller nogle omgivelser, som hjælper dig med at gøre den her vane tiltrækkende. Så du altså også associerer den her vane med positive tanker, sundhed, velvære, og hvad du nu ellers kan finde på af gode ting. Så igen, så du rent faktisk får lyst til at udføre den her vane. Så det altså ikke er bare en sur pligt eller noget træls, der skal overstås. Så det var også den tredje ting, den skal altså være tiltrækkende. Og så har vi den fjerde og sidste ting, det er, at det skal altså være tilfredsstillende at udføre den her vane. Sørg for, at du har en god mental følelse, efter du har udført den her vane her. Og du kan eventuelt gøre det, at du skaber sådan en form for en belønning, efter du har udført vanen. Det kan eksempelvis være, at når du har været ude og løbet en halv time, jamen, så tillader du dig selv at ligge på sofaen en halv time efterfølgende, for lige at slappe af, og så er det din belønning. Igen, belønning, det kan være mange forskellige ting. Det kan også godt være et stort glas vand, eller at du jubler ude på terrassen, eller et eller andet. Du skal bare finde en belønning, som gør, at du rent faktisk har lyst til at lave den her vane, så du får lyst til at komme ud, og du får lyst til at få den her belønning efterfølgende. Det kan også godt være, at du bare fokuserer på alle de gode ting, som vanen den ligesom følger med i forhold til det her. Okay? Og det her, det er også en god måde ligesom at blive lidt kreativ på, og prøve at se, om man kan finde nogle belønninger. Du må også godt have flere belønninger end bare én. Så når du skal have en ny vane, eller du skal forbedre din eksisterende vane, eller fastholde dine gamle sunde vaner, så 1, så skal den altså være nem at udføre. 2, den skal være synlig for dig. 3, den skal være tiltrækkende for dig. Du skal altså have lyst til at lave den. Og 4, den skal altså være tilfredsstillende at lave. Du skal altså gerne have en eller anden belønning, eller en god følelse efterfølgende, når du har udført vanen. Og så tjek gerne af, om dine sunde eksisterende vaner, altså dem du har lige nu her, om de rent faktisk har de her 4 kriterier. Og hvis de ikke har det, så prøv at tænke ind, hvordan du rent faktisk kan måske skabe de her 4 kriterier. Igen, så chancerne for, at du fastholder de her sunde vaner, som du allerede har lige nu, at du, man kan sige, at chancen er, at du bliver ved med at fastholde dem. Good. Og så har jeg faktisk ikke mere for i dag. Så vil jeg bare ønske rigtig, rigtig god fornøjelse med at fastholde dine sunde vaner, og også med ligesom at skabe flere af de her sunde vaner i din dagligdag, så at du både kan få det godt fysisk, men også mentalt. Rigtig god fornøjelse.